aner ikke, hvordan, hvor man vil gøre det, men hun viser mig en bane, som er lang, så jo længere strækningen er, desto sjovere er det. Det vil sige, at hvis hun skulle ride på en oval bane, som er kort, eller som ikke er så lang, jeg ved ikke, så er det ikke lige så sjovt, som hvis hun fik lov til at ride på en lang strækning. Og det handler også meget om, hvad hun mærker i sig selv, og det skal vi have fat i her lige om lidt, ikke? Men fart, desto mere fart, desto sjovere. Det må jeg bare sige. Sådan, og så gør hun sådan, og så laver hun den der, nu skal du have vægten derovre. Ja, det er præcis der, hun gør. Sådan der. Ja. Kan du genkende det? Din hest er sådan her? Ja. Okay. Ja, for satan. Ja, for satan.